Yes, godmorgen. Så er det tirsdag. Jeg har lige lavet en engelsk vlog-video. Det er sådan lidt svært, hvad skal man optage om? Der sker ikke noget, man vågner bare op sumdrukken og har ikke nogen penge og sådan. Men det kan være, at mit liv forandrer sig om et par år. Jeg har en videoserie med unge, mange unge, der bor hjemme. Når de voksne, dem optog jeg på en dag, så jeg tænkte på at lave lige en ekstra en. Der er ikke noget galt i at bo hjemme hos sine forældre, når man er mellem 20 og 25 år. Jeg synes bare lige, at man skal bruge sin hjerne, hvis man har en forælder som mig, som er på førtidspension eller arbejdsløs, eller har en mor, der har en meget lav løn. Så synes jeg lige, at man skal bruge sin hjerne der og lige tænke, at det kunne være en god idé, at man lige betaler nogle penge for at bo hjemme, for at dække de udgifter til ens mad og el, og tilskud til økonomien og sådan noget, så synes jeg, at et beløb på omkring 100 kroner om dagen vil være fint nok til at starte med. Det er så 2.000 kroner til husleje og el og varme og sådan ting, og så 1.000 kroner til mad og sådan noget. Jeg synes, omkring 100 kroner om dagen vil være et fint beløb at starte med, for 3.000 kroner. Det er i hvert fald noget, der vil gøre en kæmpe forskel. Hvis man var en forælder og har lav indkomst, enten på førtidspension eller dagpenge, er du sammen 20.000 om måneden. Ja. Eller man havde en lav løn 25.000 om måneden. Så til synes jeg lige, man skulle tænke over, man kan også bo hjemme, for hvis man har sådan forældre med en lav indkomst, som har en dyr husleje, har sådan en 3-værelses lejlighed, 3-4-værelses lejlighed til 8-9.000 om måneden og sådan, kan man også blive boende hjemme for at hjælpe med, at ens forældre har råd til at blive boende og have betalt deres husleje og sådan noget. Men det skal man altså ikke gøre i længden. Man skal altså videre med sit eget liv også, jo. Så man skal videre ud og leve sit eget liv og have sin egen bolig også. Så man skal skrive sig op til nogle almennyttige boliger. Det er så set den mulighed, man har. Så man er nødt til at, hvis man ikke har nogle forældre, der har råd til at købe en dyr bolig til en, eller man selv har mange, mange penge, så har man nødt til at skrive sig op til nogle boliger forskellige steder. Sådan er mindst, når der går mange år, man har mulighed for at få tilbudt et eller andet bolig, en lille etværelses lejlighed et eller andet sted. Så altså, det kan godt både være 20 og 30 års ventetid på sådan en toværelses ved storbyerne, så det er altså ikke noget, man får sådan lige. Så det, man får tilbudt først, det er sådan nogle etværelses. Men i første omgang gælder det jo om at få tag over hovedet og få en eller anden bolig. Så der er ikke noget galt i at bo hjemme, når man er mellem 20 og 25 år. Men jeg synes bare, at I skal prøve at sige hovedet lidt og tænke på, at hvis man har sådan forældre med en lav indkomst, at der faktisk er, det vil hjælpe deres liv og sådan noget rigtig meget bare ved at få 2-3.000 kroner mere om måneden. Men nu er ens forældre jo ikke ens partner, man bor og lever sammen med jo som et eller andet en. Altså, der er jo tit sådan nogle roller der, når man bor, altså en mor, der går og vasker tøj, laver mad og handler maden, som hun har gjort hele livet der til hendes barn, jo. Så det er svært at lave op på sådan nogle roller der. Altså min gamle mor der, snart 80 der, kommer stadigvæk der og gang imellem lige at vaske mit tøj og sådan noget. Ligesom hun gjorde, da jeg var 5 år gammel og sådan noget. Så det er jo svært at lave om. Altså min mor er for eksempel stadig, hun vil altid være min mor, jo, selvom jeg er 60 år gammel. Min mor er jo ikke. Min mor er jo ikke min partner eller ven og sådan noget. Hun er jo stadig min mor, som hun var dengang jeg var barn og sådan noget. Så der er mange måder, jeg ikke kan. Altså, min mor er jo ikke min tæt personlige ven eller sådan noget. Hun er jo stadig min mor, så der er mange ting, jeg ikke kender på hendes liv og hendes venner. Der er meget af hendes liv, jeg ikke kender og sådan noget.
som sagt, der er det jo min mor, så jeg ikke deler hendes private liv på den måde med hendes venner og veninder og sådan noget. Og hvilken mand hun har set sammen med og sådan noget, som har gjort det. Og hendes forhold som til andre mænd, det er jeg jo ikke endelig på den måde. Så man i hvert fald, hvis man er en ung mand, hvis man er en ung mand og bor hjemme, så burde man lige have hjernen nok lige til at tænke, at det vil altså gøre en forskel, at man lægger 3.000 kroner om måneden. Og hvis man har sådan en forælder som mig på førtidspension, så skal man nok gøre det konstant. Fordi der er nogle, man kan ikke bare overføre mange tusind kroner til en andens bankkonto hver måned. Du er egentlig betalt skat af det eller andet, og i hvert fald så hæve nogle tusind kroner hver måned til gamle mor og far og lægge de penge der. Så må man hver måned lige hæve 2-3.000 og aflevere dem. Selvom det selvfølgelig ikke er så sjovt, det er selvfølgelig sjovt at bruge 3.000 til noget andet. Så man kan også hæve 2.000 kroner og lægge 2.000 og så købe nogle poser mad. Så lidt over 1.000 kroner mad hver måned kan man også gøre på den måde. Nej, hvis man har en mor eller en forælder på førtidspension eller dagpenge, og så må han så bruge til leje og modtage boligstøtte og sådan. Så deres indkomst af boligstøtten bliver jo beregnet for deres indkomst. Så man kan ikke bare sætte 4.000 kroner ind på deres konto hver måned, så er det jo 50.000 om året, så er det jo en form for indkomst. Så det er bedre at hæve, gøre det kontant. Så ens forældre ikke kan komme i problemer og miste boligstøtte eller et eller andet. Så man skal også betyde, at så bor man hjemme hos ens forældre. Og når man selv tjener penge, så kan det altså betyde, at ens forældre ikke kan få boligstøtte. Hvis man er sådan en som mig der, som bor i høj husleje, så boligstøtten kan altså både være 2.000 og 3.000 om måneden. Så det der med, at man bor hjemme, kan altså også betyde, at boligstøtten forsvinder. Så udover at man koster en forældre en masse penge, man skal og æder ens forældres mad og bruger varme og sådan noget, bruger gratis. Jamen så betyder det altså også, at ens forældre ikke kan få boligstøtte. Hvis man går og arbejder, og så tæller det med som husstandsindkomst, som ens forældres indkomst. Så udover, ja det er godt, at de kan få bolig, men indkomsten tæller med. Så det er altså ikke særlig godt, hvis man har en forælder, som mig har en lav indkomst, og bor sådan en treværelses almennyttig bolig, og har sådan en voksen boende der, som har eller arbejder, har en egen indkomst. Det er sådan en boende, som ikke bidrager hverken til husleje eller mad, så det er altså ikke særlig godt for ens liv, for det er jo en kæmpe belastning for deres økonomier. Så jeg tror, mange unge ikke har hjerne nok til at tænke på det, fordi man er meget egoistisk som ung og sådan, for eksempel sådan en ung mand der med 20 og 25 år, der bare bor hjemme hos deres mor der. Og får serveret gratis mad hver dag og vaske tøj og sådan. De har ikke hjerne nok til at tænke på sådan noget. At de er en kæmpe belastning der for deres mors økonomi og liv. Så man jeg tænker sig ikke sådan så godt om, når man er ung, så. Så. Nej, men jeg synes, så jeg skulle gerne have sin egen bolig. Jeg skulle gerne videre med sin egen liv, jo. Men altså, det er jo svært mega dyrt at få bolig og sådan noget. Der er også mange i Spanien og i Sydeuropa og Italien, de bliver altså boende hjemme til nærmest i over 30 år. Det gør det, fordi det er bolig er enormt dyrt også
i Spanien og Italien, Rom og sådan noget, som man bor med store byerne. Der er bolig altså rigtig dyrt også alle steder i verden. Så og der er stor ungdomsarbejdsløshed også, de går på universitetet til de nærmeste er i slutningen af 20'erne. De er først færdige med deres universitetsuddannelse, nærmest er det langt over 25. Så skal de først til at finde et arbejde, når de nærmest først er 30 år og sådan noget. Så kan de ikke lige finde deres drømmearbejde, så bliver kastet ned. Så de går på universitetet mange år, så gider de selvfølgelig ikke have et arbejde, så sidder ved kastdamen. Nej, de går ikke på universitetet og får en fin uddannelse, og så skal sidde nede i Lidl eller Netto. Kastdamen bagefter, så gider mange af de år, så gider ikke det. Vi får hellere hæve dagpenge, ja. Men det kan man altså ikke gøre i Danmark, at det er jo blevet strammet. Og de der uddannelsesdagpenge kan de jo nærmest kun hæve ved et halvt år eller et år eller sådan. Før de rører på bistandshjælp. Så, men det kan godt være, at i Spanien og Italien, de har meget længere tid. Det kan godt være i Italien og Spanien, du går 5 år eller så. Når du er færdig med hospitalet, kan du måske gå rigtig mange år. Og hæve uddannelsesdagpenge og så, mens du bor hjemme gratis hos deres forældre. Så kan det lige løbe rundt, så kan de gå og hygge sig derhjemme og så. Og gå på café og få gratis mad og gratis el og varme og internet. Gratis tøjvask og sådan noget. Så det er svært, fordi boliger, det er svært at få bolig. Det er det, så det skal man altså gøre. Man er nødt til at skrive sig op. Bruge på 1000 kroner hver år til at skrive sig op til noget bolig. Det gør jeg stadigvæk. Jeg står stadigvæk 6-7 forskellige steder til bolig. Hvis jeg ikke gjorde det, jamen, så ville jeg jo overhovedet ikke have mulighed for at komme. Hvis jeg skulle være her resten af mit liv, jo. Så.